eller synes du 16-årige skal have stemmeret? Det var jo et godt spørgsmål. Jeg synes, man skal være det. Synes du? Ja. Hvad tror du, der vil ske, hvis 16-årige vil stemmeret? Det er svært at vide. Det var måske ikke den helt store forskel. Nej. Det var det. Måske nogen vil nok stemme ligesom deres. Hvis de ellers stemmer på den, så det kan man heller ikke vide. Vi går bare i gang. Yes. Synes du 16-årige skal have stemmeret? Nej. Nej. Okay. Og hvad tror du, der vil ske, hvis der er 16-årige vil stemmeret? Det vil blive noget gat. Man vil bare stemme på, at man synes, der lige var den hurtigt bedste der. Man vil slet ikke se ting. Ja, det er slet ikke blevet godt nok. Fordi at de børn i vores alder, de har slet ikke, eller mine er det jo gammel du er, de har slet ikke sådan potentiale til at skulle stemme. Tror du, det er nødvendigt at have aldersgrænser? Ja, jeg tror, det er meget nødvendigt at have aldersgrænser. Fordi ellers ville alle på alle aldre ligesom kunne gøre alt. Og små børn ville kunne gøre nogle ting, som måske kun er egnet til voksne. Som for eksempel 10-årige, der kørte bil, og sådan, hvis de nu ikke var helt ordentligt op i hovedet, så kunne man jo gøre sådan alt lige, hvad man ville på noget. Og derfor så er det meget nødvendigt at have aldersgrænser. Ja. Mener du, det er nødvendigt at have Ja, det mener jeg. Det er ikke nødvendigt for alle, men der er jo nogen, der skal hensyn til, og det er jo dem, der laver aldersgrænser for. Det er jo ikke dem, der kan finde ud af det, man laver aldersgrænser for. Det er dem, der ikke kan finde ud af det. Hvad vil der ske, hvis vi ikke kan? Jamen, så vil der være mange, der gjorde de ting. Der vil for eksempel, hvis vi snakker om køkkenet for eksempel, det er en aldersgrænse også. Så vil der måske være rigtig mange unge, der køber bil, som ikke kan finde ud af det, og ikke kan styre, så må det jo ikke have overblik over det, og ikke kunne tage ansvar for det. Hvis vi tænker rygning og alkohol, så er der også aldersgrænser det her. Der vil også være dem, der ikke kan finde ud af det, der vil gøre de ting, der... Selvfølgelig vil der også være nogle andre, nogle af dem, der muligvis kunne finde ud af det, men det er jo for dem, der ikke kan finde ud af det, der holder de der aldersgrænser. Men det mener godt, der er nogen, der ikke var aldersgrænser. Ja, det vil jeg formode, at man kunne fra hjemmene styre det fornuftigt og få børn opdraget ordentligt til at sige, at det ikke skal du ikke gøre, når du bliver ældre, og det må vi snakke om. Men det er en god lænestol for forældre at sige, at det må du ikke, før du er 16, eller det må du ikke, før du er 18. Så det er jo en stor hjælp til forældrene, at der er en aldersgrænse en gang imellem. Ja. Tak for det. Mener du, det er nødvendigt at have aldersgrænser? Ja, sådan generelt set, så ja. Ja. Vil du også vide hvorfor? Nej, ja. Aldersgrænser, ligesom alt muligt andet lovgivning, er jo firkantet lovgivning. Altså, en lovgivning gælder for alle. Ja. Velvidende, at folk er forskellige. Så hvad der kan være rimeligt som 16-årig for en person, kan måske ikke være rimeligt for en anden person. Men lovgivningen er nødt til at være sådan. Og aldersgrænser, som jeg ser det, er ikke en begrænsning, men en beskyttelse. Ja. En beskyttelse af aldersgrænser, som jeg ser det, er ikke en begrænsning, men en beskyttelse. Ja. En beskyttelse af, i nogle sammenhænge af det enkelte individ, men også i andre sammenhænge af samfundet. Jeg mener, det ville være lidt skidt, hvis for eksempel man kunne få lov at køre bil som 8-årig. Ja. Det kan gå bruge galt, så ja, aldersgrænse, det er en god ting. Hvad tror du, der vil ske, hvis ikke det havde? Altså, nogle mennesker vil jo sikkert finde på at gøre noget af det, som nu så ikke ville være tilladt. Måske have det godt med det. Ja. Og der er jo ikke nogen, der siger nødvendigvis, at en 17-årig, som ikke er 18, ikke kan køre bil, ganske som en 18-årig ville kunne gøre det. Så i nogle tilfælde vil der givetvis ikke ske det store ved det. Nej. I andre tilfælde vil man måske kunne bruge det som en sliske, som folk kan give ned af. For eksempel med seksuelle lammer. Ja. Kan man have sex, når man er 15, så kan man måske også, når man er 14, eller 13, eller 12, eller osv. Ikke? Så
jeg tror, at den beskyttelse, der ligger i en sådan type lovgivning, at den er vigtig. Super.